nået dertil, hvor vi skal til at anmelde mad, fordi en del af det på motorcykel, det er selvfølgelig, at man skal have en god pølse og lidt. Så vi sad på Havnens Perle i Aarhus, som blev kåret som Danmarks bedste grillbar. 4 år i træk. Danmarks bedste bøfsandwich 2014. Og Asger, hvad skal du have? Du skal have en fransk hotdog-menu, ikke? Ja. Med fritter og en ordentlig balje bouillon til. Og jeg skal have biksemad. Nu må vi se, hvordan det bliver. Det kan man til at høre mere til. Godt så. Men det er altså ikke også to, der skal bestemme det der. Nu er jeg godt med. Hvad med dig? Det er du også. Hvad så? Var portionen god nok? God nok? Ja. Hvad med pølsen? Var den stegt? Og brød? Så det hele, alt i alt, var det godt? Ja. Så det er godkendt? Ja. Når man hedder Asger og 9 år? Ja. Jeg kan sige, for min vedkommende, lækker biksemad, kæmpe portion. Jeg er sgu godt med. 155 kroner. Det er i år. Den her største portioner, så er det det koster. Det kan helt klart anbefales, at når man er ude på motorcykel, så slår man lige et vej rundt om Havnens Perle. Det er sgu godkendt mad, og der er stort udvalg. Nu skal vi ud og køre lidt mere. Jeg skal. Hvad synes du om Havnens Perle? Hvad gør man så? Hvad gør man så? Sådan her. Skal vi køre? Ja, lad os gøre det. Sidder du godt? Ja. Er du klar? Ja. Så du den bil, Asger? Nej. Det var en gammel ligevogn. Sådan en, der kører med kister til begravelsen. Så kunne man leje den som en almindelig bil. Og så stod der leje et lig. De har bare stået der i flere år.